hovedgang, ja. Per, på det oprindelige Brøndby Stadion, der går vi så tilbage mere end 50 år. Ja. Der var der jo egentlig kun to bygninger. Ja. Der var omklædningsrummene, som var i cement, mener jeg. Ja. Og så var der, det er måske flot at kalde det en bygning, men I havde også et klubhus. Vi havde et klubhus, ja. Det første klubhus blev bygget af frivillige, typisk for klubben, af frivillige. 52 kvadratmeter med opholdsrum, køkken, toilet og mødelokale. Og bygget af træ af en frivillig tømrer. I øvrigt var det lidt uheldigt, fordi efter de holdt rejsegilde, så kom der en kæmpe storm, så væltede hele skidtet, og de måtte forfra igen. Men det kom op at stå. Hvor lå det henne i forhold til det nye stadion? Jamen, det lå jo symbolsk nok der, hvor vores mest fanatiske fans står på sydsiden. Så men vi kan prøve at gå over og finde stedet. Ja, lad os gøre det. Lad os gøre det. Det var her, klubhuset lå. Ja, det er egentlig det her, og det er jo symbolsk, at det er lige her, de mest fanatiske fans står, hvor det hele startede i 69. Og det var frivillig arbejdskraft, som det ofte har været i BF's historie. Ja. Men materialerne må have kostet lidt. Hvem betalte det? Ja, han har nok spillet lidt til selv, han havde sin egen tømmerforretning, så men klubben har nok betalt en lille smule også. Halsterklæde har spillet en betydelig rolle i hele BIF's historie. Det har ikke alene bundet dig og Kjell Rasmussen sammen i en meget, meget lang periode, men det har også været en del af af grundlaget for den økonomiske udvikling i klubbens historie. Jamen helt sikkert. Souvenirs har jo været meget vigtigt for klubben rent finansielt, at vi har haft så mange fans, som gerne ville bære vores farver. Så det har været vigtigt. Det er sjovt, det billede der med halsterklæde med Kjell og mig. Det jeg tænker på først, det er, jamen, det er jo symbolsk. Uden den der borgmester havde der aldrig været en topklub her i Brøndby. Det eneste, jeg tænker på, der er galt med billedet, det er, at der mangler en person. Der er en person mere, som har haft enorm betydning for både Kjeld, men også for Brøndby IF. Det er kommunaldirektøren, Tove Rasmussen, som desværre er død. Men hun burde have været der med os. Så er det et perfekt billede. Fordi det er symbolsk, at han har hele tiden ville, at der skulle være en topklub herude. Har du nogen idé om, hvor mange halsterklæder I har solgt? Sådan et slag på tasken. Igennem 50 år? Jamen, det må være syvcifret tal. Det må det være. Der må være millioner. Vi står foran det, der oprindeligt var hovedtribunen. Hvornår blev den opført? Jamen, i forbindelse med, at Brøndby vinder 3. division, eller rykker op fra 3. division til 2. division, så får borgmester Kjeld Rasmussen jo bevilget, at der bliver bygget en tribune. Så det er 1978, med 1300 pladser. Det var starten. Og det eneste, der egentlig er bevaret fra den tid med små justeringer, det er nedenunder, altså omklædningsrum og så videre. Ja, altså det fantastiske ved byggeriet er jo, at der er bygget videre på det, der var bygget. Der blev jo, man starter med den tribune, så bygger kommunen over på den anden side, så bliver der bygget endetribuner. Og alle de første tribuner, de står der endnu. Over ved den første tribune, som var hovedtribunen i starten, der er alle omklædningsrummene, de var jo bygget tilbage i 78, så de står der stadigvæk. Selvfølgelig er de renoveret og moderniseret og så videre, men det er den samme bygning, der står der. Altså, fodboldbanen ligger nøjagtigt, som den har ligget tilbage fra 60'erne, da vi andre startede her med at spille herinde. Den er blevet større. Dengang havde den jo små mål. Da vi udvider den, der vedtager vi at tage det store mål, fordi vi ville spille angrebsfodbold, og vi tit mødte vi folk, der pakkede os, for det var en god periode hos os. Så vi havde maksimummålene på, 90 gange 120. Nu er den så kommet standardmål i Superligaen, så nu er den så blevet standardmålene. Og det er 68 gange 105 meter, ja. Ja, det er så standardmålet. Så målene er kommet lidt længere tilbage, men ellers står de samme sted, ja, som de gjorde i 60'erne. Men det var jo helt lige i Kjeld Rasmussens ånd, at der skulle være plads for alle spillere, og også for kommunens borgere, men, at boldre sig. Ja, men bestemt. Altså, han, der skal jo ske noget, når han ser fodboldkamp. Han er jo ikke til kældefodbold. Der skal være noget angreb, og der skal være noget gang i den. Og det fik han? Det fik han helt sikkert, ja. Og det har han trods alt også fået efter, I praktiseret UEFA's standardmål? Ja, bestemt. Han er jo flittig gæst på at følge os i kampen.